ikke sikker på, om hun har lyst, skat. Vel, jeg er ikke sikker på, om hun har lyst. Ja, det er hun. Og nu gad hun endelig komme ud. Du skal kravle op. Du skal stå stille. Skal vi prøve at se, om hun vil sige hej til dig på din hånd? Men det er mor, der styrer din hånd. Du skal bare stå stille. Det er hendes nye kone. Den er hun glad for. Ja, hej. Det er det jo. Det var godt nok tæt på. Ja, det var godt nok tæt på. Det er helt dejligt. Vi tager lige noget musik igen. Bare tryk på den der knap, dig med den. Det kæmper hun da i hvert fald.